I november 1972 kunne Nordisk Ventilatorkompagni fejre 25 års jubilæum. Firmaets grundlægger og administrerende direktør, civilingeniør St. Westenholz, kunne se tilbage på 25 travle, men gode år. Det var 25 år med en sund vækst, og i disse år blev mange dygtige medarbejdere knyttet til virksomheden. Der var ved jubilæet ansat 1300 medarbejdere. De første gratulanter begyndte allerede at komme om formiddagen, og dagen igennem strømmede det ind med gæster og gaver. Der var meget at holde styr på sådan en dag. Her ses blandt andre Annelise Stovgaard og Ruth Bensen arrangere nogle blomster, mens direktør Sigge Rasmussen ser til. Og ligeledes Inge-Lise Rodenberg og Tove Andersen havde travlt. Her overrækker Inge-Lise Rodenberg direktør Westenholz en smuk vase, som var givet til fru Westenholz af medarbejderne i Danmark. Fru Westenholz udtrykte det også en tak, samt ønsket om en god fremtid for Nordisk Ventilator og alle, der var knyttet til virksomheden. Der kom mange gaver og blomster. Ja, den store mødesal var bogstaveligt talt fyldt. Her ses direktør Westenholz og Ingeborg Westenholz beundre nogle af de flotte gaver. Amtmand Vekselmand ønskede tillykke, mens direktør Eilif Andersen ser til. En af byens autoforhandlere, Christian Rahbek, og junior Hans Rahbek hilser på direktør Westenholz og fru Westenholz. Her ankommer formanden for værkstedsfunktionærerne, arbejdsstudietekniker Poul Erik Olsen, og vi kan se formanden for Funktionærforeningen, ingeniør Jens Magdal. Her ses blandt andre landsretssagfører Julesgaard og direktør Westenholz, fru Westenholz og direktør Eilif Andersen. Næstveds borgmester Svend Hansen hilser på direktør Westenholz og fru Westenholz. I baggrunden skimtes blandt andre overingeniør Renberg. Direktør Westenholz i samtale med fællestillidsmand Poul Skadegaard Petersen og tillidsmand Alf Hansen. Jo, der var rigtig mange gæster denne dag. Her ses blandt andre herre fru overlæge Tønnesen fra Centralsygehuset i Næstved og direktør Westenholz. Formanden for Arbejdernes Fagforening H.C. Jensen i samtale med overingeniør Henry Østergaard. Afdelingsleder Knud Hansen med en af de mange gæster. Her blandt andre direktør E. Olsen og direktør Sigge Rasmussen. Direktør Westenholz og overingeniør S.H. Christiansen. H.C. Jensen i samtale med nogle medarbejdere fra fabrikken. Direktør Westenholz og afdelingsleder E. Kan. Direktør Sigge Rasmussen og overingeniør T.H. Eskesen. Her ses blandt andre Svend Hansen og overingeniør S.H. Christiansen. Her beundrer blandt andre fru Westenholz og fru Tønnesen nogle af de smukke gaver. Overingeniør Rodenberg, overingeniør S.H. Christiansen og forsyningschef Kai Halles i samtale.
Her er blandt andre overingeniør Bensen og EDB-direktør Mogens Munk, direktør Eilif Andersen og Mogens Munk, Jo, jeg er sikker på, at der blev udvekslet mange synspunkter denne dag. Blandt andet afdelingsleder Saxtorp, fru Vestenholz, chef Kai Nielsen, Inge-Lise Rodenberg og overingeniør Edith Foss og direktør Eilif Andersen, overingeniør S.H. Christiansen, direktør Vestenholz og fru landsretssagfører Julesgaard, overingeniør Busk, kontorchef Kai Nielsen og direktør E. Olsen. Af samtlige medarbejdere i Danmark fik direktør Vestenholz en meget smuk frise, som var blevet ophængt i receptionen. Frisen var udført af kunstneren og keramikeren Knud Michel. Den blev afsløret af formanden for Funktionærforeningen, Jens Markdal, som ved denne lejlighed ønskede direktør Vestenholz et personligt tillykke på jubilæumsdagen og samtidig alt godt for firmaet fremover. På jubilæumsdagen den 1. november havde familien Vestenholz inviteret nogle nøglepersoner, som var med fra firmaets start til et middag på Hotel Vinhuset i Næstved. Her ses blandt andre direktør E. Olsen, overværkfører Knud Andersen, overingeniør S.H. Christiansen, overingeniør Knud Lindegaard, overingeniør Asger Tjalve med flere. Direktør Vestenholz og fru direktør Olsen, fru Vestenholz og overingeniør S.H. Christiansen, Elisabeth Vestenholz og overingeniør Knud Lindegaard, direktør Olsen og fru overingeniør Tjalve, Preben Sten Petersen, direktør Vestenholz og fru Vestenholz svigersøn og fru overingeniør S.H. Christiansen, overværkfører Knud Andersen og fru Lindegaard, fru overværkfører Knud Andersen og overingeniør Tjalve, overværkfører Knud Andersen og Ingeborg Vestenholz. Den følgende lørdag aften blev der afholdt en storslået jubilæumsfest i Næstvedhallen for alle firmaets ansatte. Her byder direktør Vestenholz velkommen. Og for den musikalske ledelse stod Finn Ziegler og hans kvintet. Men også et lokalt orkester bidrog til løjerne, nemlig Erik Søsted og hans kvintet. Erik Søsted. Her er nogle gæster på vej ind i hallen. Der var smukt pyntet. Smukke borde. Aftenen igennem var der en del taler. Her ses direktør Barfod. Og her fællestillidsmand Poul Skadegaard Petersen. Jo, der var fyldt godt op i den smukt pyntede hal.
Også formanden for Funktionærforeningen, ingeniør Jens Magdahl, tog ordet. Der var en rigtig god stemning. Og god mad. Som dog blev afbrudt af endnu en taler, overingeniør S.H. Christiansen. Efter middagen blev der spillet op til dans, og gulvet blev hurtigt fyldt. Men ud på de små timer blev der sat et festligt punktum for disse første 25 år med et flot fyrværkeri.